Goddag! Hos Multiprosafe har vi udviklet et faldsikringssystem til pap- og folietag. Vi har patent på vores sikkerhedsfod, som vi producerer her på matriklen i Juelsminde. Det, der gør vores sikkerhedsfod unik, det er selve monteringen. Der føres en gevindstang ned igennem tagkonstruktionen, som skaber en mekanisk forankring og efterlader kun et lille hul ned i taget. Det forsegles blandt andet af det tolags integrerede tagpap eller folie. Multiprosafe sikkerhedsfødder bruges oftest til installation af et vejsystem. På den måde kan man dække taget fuldt ud, så man kan nå vidt omkring på taget. Man undgår i højere grad også penduleffekt, hvis der nu skulle ske en faldulykke. Derudover har vi vores aftagelige glider, så man kan passere posterne uden at hækse af og på hele tiden. Vi har også vores sikkerhedsbåd med et påmonteret sinkeløje. Det er godt til at dække et vist område på taget, herunder yderhjørner, men også hvis man skal bruge faldsikring til et mindre tag. Det er testet og certificeret i samarbejde med Teknologisk Institut og opfylder gældende krav om faldsikring. Derudover er der op til 15 års tæthedsgaranti, så garantien på taget opretholdes. Det er hurtigt og enkelt at montere for tagdækkerne, og hvad der også er enkelt er vores digitale kvalitetssikringssystem via QR-koder. Det vil sige, at al dokumentation på eksempelvis montagen og de årlige eftersyn, det foregår digitalt.